Velkommen her til tv 2 Newsstudiet. Mit navn er Jens Skorbro, og vi har Jørgen Let med på en linje. Og Jørgen Lett, han kan berette om, at dette års Tour de France er en af de helt store festdage i i, i etappeklassikeren. Jørgen Let hvad er det, der gør Tour de France til en, en festdag? Ja, vi ser jo tydeligt, hvordan Contador han klatrer. Han danser, han danser, han har putt Froome op til dans i dag, han har putt Froome op til dans i dag, og så så vi, hvordan frum han trådte i karakterer. Ja, man så jo faktisk, at, at jeg var nøgen, jeg mener. Man så ikke, at jeg var nøgen, man så, at jeg var er, nøgen. Jeg er nøgen menneske, nej, det var ikke det, man så. Man så, man så jo simpelthen, at, at Contador var nøgen, han var klædt af. Han var klædt af helt ind til skinnet, da Froome bød op til dans. Så Froome, han danser. Froome, han danser. Ja, øh, vi siger tak til Jørgen Let fra, fra øh, Frankrig. Rigtig god aften og held og lykke med Tour de France. Jørgen Let. det er spændende at følge afslutningen.